En god øvelse er at starte med at sidebøjninger, hvor du først kører til højre og så til venstre. Sørg for at strække dig helt ned til knæet. Gør det 10 gange. En anden øvelse, der er rigtig god, er rotation, hvor du først roterer til højre og så til venstre. Sørg for at komme helt ud. Dette skal også helst gøres 10 gange. En anden øvelse er foroverbøjning, hvor du bøjer dig ned til din tær. Sørg for at holde dine ben strækte. Hvis du kommer ned til din tær, er det rigtig fint. Hvis du ikke kan, så bare prøv så langt som din krop tillader. Dette skal også helst gøres 10 gange. Den næste øvelse er squat. Stil dine fødder, så de svarer til, hvor din hofte er, og sørg for, at dine knæ ikke kommer længere ud end dine tåspidser. Gør det 10 gange. Den næste øvelse er lungeøvelsen. Du tager et skridt frem og kommer så langt ned i knæet, som du kan som muligt. Sørg for at holde din ryg ret. Gør det 10 gange på hver ben.